Ja. Yep. Kør. Vi kører. Kør. Ja, hendes negle er ikke særlig røbende. Det er sådan nogle, du går rundt med, eller? Okay, du går sådan op i pengene, du får ikke op med tro. Jeg har en super god nyhed, jeg gerne vil fortælle dig i morgen. Jeg vil gerne invitere dig ud at spise sammen med Kat, og det er på restaurant Evald. Jamen, jeg er ikke sikker på, at jeg helt har tid i morgen. Nej, det må du ikke sige. Nej, jeg skal tage at komme. Jeg kan også se, om jeg kan få presset det ind. Er det 25, 30, 49, er det med? Men han kommer cirka 25 år. Der. Det kan man ikke se. Det var vel ikke se. Kør bare. Ja, det var så ikke. Så var det smertefri, det er jo lidt bedre. Jeg ved, hvor det er godt til. Han havde sikkert andre og jern i livet. De ting her, de får. Vi lærer det her. Med ny fæstning. Jeg har sådan en stol, der hænger udenfor. Jeg støtter akkurat. Kirkas. Kør. Nej, den døde på batteri. Det er så lidt